kan man kombinere en golfturnering og et amerikanerbiltræf. Det kan vi her i Rold-Skov Golfklub. På søndag inviterer vi til amerikansk folkefest. Vi afholder nemlig den traditionsrige golfturnering Rebild Open. Kom og oplev over 50 af de vildeste amerikanerbiler. Der er pølser på grillen, der er is i fryseren, der er kold fadøl, der er gratis entré, og det er fra kl. 11 til 15. Vi ses i Rold-Skov Golfklub til Rebild Open golfturneringen, og ikke mindst Rebild Open amerikanerbiltræf. Vi glæder os til at se dig.